Under den her nedlukning, så kan det godt være svært at være studerende. Det oplever vi i hvert fald her i studievejledning på IBA. Et af mine gode råd, det er at prøve at acceptere situationen, som den er, for vi har ingen mulighed for at gøre noget ved det alligevel. Du skal lære at acceptere, at det du kan præstere, og det andre kan præstere lige nu, er mere begrænset. Og derfor så skal de forventninger, vi har til os selv og os andre, skrues lidt ned. Prøv at se på, hvad vi har vi af muligheder. Kig efter det, som godt kan lade sig gøre. Og accepter at nogle gange så reagerer vi lidt kraftigere, end vi er vant til. Vores tanker og følelser kan også være lidt anderledes. Vi kan være mere bekymrede, vi kan være lidt mere triste. Og det er også okay. Tal med nogen, som du er fortrolig med om det. Mangler du nogen at tale med, så har du altid studievejledningen, du kan henvende dig til. Du kan tage fat i mig, eller du kan tage fat i Morten, øh, her på studievejledningen på IBA. Eller du kan tage fat i studenterrådgivningen, som du kan fange på srg.dk. Når vi som nu sidder rigtig meget derhjemme, og ikke rigtig kan komme ud og gøre de ting, vi plejer, så kan vi godt blive meget passive, og vi har brug for at komme ud og røre os. Så gør noget aktivt. Gå en tur. Bevæg dig, lav noget fitness derhjemme. Det kan være rigtig godt at holde nogle aktive pauser i vores hverdag. Så øh, prøv at lægge en lille god ind, eller lav nogle løbeaftaler, eller sørg for at bruge dine weekender udenfor. Frisk, frisk luft er altid godt til hjernen. I den situation vi er i lige nu, der kan dagene godt flyde rigtig meget sammen. Og derfor bliver det svært at adskille arbejdstid og fritid. Noget, der kan være hjælpsomt, kan være at skabe noget struktur, sådan så det bliver meget tydeligt, hvornår du er på studie og hvornår du er fri. Skab rum i rummet. Find et sted, som er din arbejdsplads, så du kan holde fri, når du har fri. Og så husk, hjernen kan rigtig godt lide rutiner, så skal vi ikke bruge så meget energi. For mig der er det enormt hjælpsomt også at have noget i weekenderne, som jeg har arrangeret, som jeg kan se frem til. På den måde så løber dagen ikke bare ud i hinanden. Så er der forskel på arbejdsdag og weekend. Når studiet er primært online, så kan man meget nemt komme til at føle sig meget alene. Og derfor bliver det enormt vigtigt også at fokus på at være sammen med andre. Og det er stadigvæk muligt at være sammen med andre. Vi har mulighed for at være sammen med dem i vores sociale boble. Men vi har også mulighed for at være sammen med folk i sociale fællesskaber på nettet. Det kan være spil, det kan være fester online, det kan være forskellige hobbyer, som du kan dyrke sammen med nogen. For mig virker det rigtig godt, at jeg engang imellem har nogle kaffeaftaler. Godt nok sidder jeg stadigvæk hjemme på mit kontor, men vi mødes og snakker om noget, som ikke er fagligt. Så husk, gør noget sammen med andre. I en tid, hvor tingene godt kan være sådan lidt grå, er det enormt vigtigt også at gøre noget, der giver mening for dig. Og det kan være mange forskellige ting. Det kan være at øh, række hånden ud mod øh, nogle gamle venner, som du ikke har talt med i et stykke tid. Det kan være at øh, hjælpe en, som har det svært. Det kan være bare at give et smil til en, som du kommer forbi, når du er ude tur. At gøre en god gerne kan være mange forskellige ting. Det kan være store ting og små ting. Nogle har måske endda så stort et overskud, at de er med til at arrangere events og aktiviteter for andre. Så engagerer dig. Gør noget. Gør noget, der giver mening for dig.